fra? Jeg hedder Mikkel. Jeg er 16 år. Jeg er startet som fodbold. Jeg har gjort siden jeg var meget lille. Spillerne, der er også en dommer på banen, og det kunne jeg så godt prøve at tænke mig at komme lidt videre med. Så, og dommeren er jo tit meget udskilt. Ja, men det er ikke så tit jeg er det, fordi at, jeg kommer meget rundt på banen, så der er ikke så meget brok, fordi at jeg er de fleste steder på banen. Så. Og hvad skal der til for at være en god dommer? Altså du skal komme rundt med spillet, ikke være alt for langt væk fra fra bolden, og selvfølgelig have styr på hele situationen. Og så skal man, altså selvom forældrene råber, så skal man ikke tage det så tungt. Hvad er det værste, du har oplevet? Det var min første kamp, hvor jeg løb rundt ude på sidelinjen. Hvor forældrene råbte skandaldommer og sådan lidt. Så, hvordan tog du det? Jeg var ikke glad efter den dag, der var jeg ikke helt glad for at komme ud og dømme. Men min far, han som også er dommer, han sagde, du skal. Så er jeg så kommet til der, hvor jeg ikke har sådan helt det samme rundt i maven hver gang, inden jeg skal ud dem. Og hvad kan du så bedst lide? Altså fodbold, det er jo næsten mit liv, men altså, det er også meget sjovt at dømme. Men hvis jeg skulle vælge, så jeg ved det ikke helt. Men der er, ikke, er der noget om, at dem, der ikke selv kan finde ud af at spille fodbold, de bliver dommer, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke, fordi jeg kan jo godt spille fodbold. Jeg dømmer også, men det er fordi, at fodbold, det er jeg glad for. Og så tænkte jeg på en anden måde at komme ind på fodbold. Det kan jo også være ved at dømme kamp og gøre andre mennesker glade. Så. Og gør man så det som dommer, eller er man ikke... Det er i hvert fald lidt indeholdende i mange situationer, men i de fleste af de kampe, jeg har været ude at dømme, der har begge hold været tilfreds med min indsats, så der har ikke været så meget. Hvad er den værste fejl, du har prøvet at lave? Måske misse straffe eller sådan noget, hvor der måske godt kunne have været. Men det var ikke sådan en helt afgørende straffe, så... Men har du prøvet sådan nogle rigtig ubehagelige episoder også? Nej, det har jeg faktisk ikke. Ikke sådan helt vildt ubehagelige. Hvad er så din drøm? Så hvad er målet med det her? Min far og mig, vi snakker sådan lidt om, at der har været sådan lidt fokus på mig, så... Måske altså det er dem, der kommer videre sådan med det. Så måske at komme videre op i branchen. Kommer højere op nu, og så er jeg 3 bold. Så. Du kan godt tænke at blive Superliga-dommer, eller hvad? Det er lidt, men måske. Og hvad så, når du sidder og ser fodbold? Kan du så tige stille, eller sidder du og leger dommer derhjemme sammen med far? Jeg kan godt lege dommer, når der er nogen. Der er sgu da ikke offside, men jo, det er der. De fleste gange, hvor en dommer dømmer det. Okay.